fanden bliver du derinde? Hvem i helvede tror du er? Du er bare en lille liderbukker, slagsbror og kvartalsdranker, ligesom alle de andre. Hvad har vi her? Kaspersen, må jeg præsentere dig for et af kvarterets store seværdigheder. Det unge geni her. Danmarks håb, store slagsbror, første klasse strukkenbold, journalist, prisvinder. Ved du, hvad han fik sin første pris for? En serie begavede artikler om politiets fallit over for kriminaliteten på Vesterbro. Op! Han er sgu også noget af det frækkeste. Jeg tvivler nu på. Jeg tvivler på, når jeg sådan tænker over det, at han virkelig er morderen. Det vil jeg skide på. Han skal ikke slippe godt for det her. Bare find ham. Død eller levende. Bare find ham. Ikke hos mig. Bare til i morgen, mand. Nul. Det er sgu da for livsfarligt, mand. De er ude efter dig hele kvarteret. De siger det efter ordre fra den søn. Panserne også. Tag den her. Den er velholdt, og den fungerer. Og som de har det for øjeblikket, så kunne det måske være nyttigt for dem. Ved de, hvordan man bruger den? Okay, så hænderne op over hovedet. Og så baglæns. Fan. Op på væggen. Kom så! Hvad er meningen? Det her er et privat hjem. Meningen er god nok. Hvis I prøver på noget som helst, så trykker jeg af. Men hvis I forholder jer stille og roligt, så var der kun et par minutter. Så kommer politiet. Lad os vente lidt til Ehlers kommer. Hvis han er gået på natklub, så regner han vel ingen steder lige med det samme.